vil rigtig gerne flytte til Favrskov. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en lejlighed. Jamen, det første, man egentlig skal overveje, det er, om man ønsker at købe en ejerlejlighed eller en andelsbolig. Det er sådan de to varianter, der findes på lejlighedsmarkedet. Og der er forskellige regler efter, om man ønsker at købe det ene eller det andet. Det kan være i forhold til, hvor mange må man bo der, og må man udleje sin lejlighed. Det er også i forhold til økonomien i det, kan der være forskel på, om man ønsker at købe det ene eller det andet. Men det, der også er ved, når man køber en lejlighed, det er, at man køber sig ind i et fællesskab. Man køber sig ind i en forening, som har nogle vedtægter, den har noget økonomi, man skal sætte sig ind i. Er økonomien god eller dårlig i den her forening? Står man over for nogle store vedligeholdelsesudgifter, f.eks. et nyt tag, eller er det lige blevet skiftet? Der er forskellige ting, man lige skal kigge på i forhold til den her forening. Det er ikke kun at købe selve lejligheden og prisen for lejligheden. Der vil også følge nogle løbende udgifter med, fordi man er medlem af den her forening. Og det skal man selvfølgelig være opmærksom på i forbindelse med ens overvejelser. Husk også at være opmærksom på sådan noget som tinglysning, skøde, advokatforbehold osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.